Hej, velkommen til Mattes YouTube-kanal. I dag der er det, jeg har Lærke med. Kan du ikke præsentere dig selv? Jeg hedder Lærke. Hvor gammel er du? Jeg er 16 år gammel, og jeg bor i Slagelse. Du skal jo ikke sige adressen. Det gør jeg heller ikke. Nå, men vi skal i dag i den her video se hinandens spørgsmål. Men lige hurtigt, hvad siger man så? Velkommen til den her video. Like og subscribe. Tryk på klokken, så den bliver rød. Den skal jo ikke blive rød, den skal jo blive sort. Nå, så den bliver sort. Nå, den er allerede for. Men så tryk abonner. Og så der kommer besked, når der kommer en ny video på min kanal. For jeg skal have nogle abonnenter. Ja. Så, hvornår blev jeg født? 2016 eller 2015? Jeg er lige 22, 21, 19, 18, 16. Ja. Okay, så skal du skrive mig. Okay, hvilket årstal er jeg født i? 2007 eller 2008? Okay. Okay, hvad er det nu? Ja. 8. Okay, så er det dig. Okay. Hvad er min livret? Det starter med S. Slækkepinde. Ej, det skulle da pomfritter og nuggets. Nej, det skulle da sushi. Okay, ej, kan du lide sushi? Ja. Nå, det er også min livret. Okay, du skal stille mig et spørgsmål. Okay. Hvilken skole går jeg på lige nu? Sådan, hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Ej, det ved du godt. Kan du give mig nogle tips? Går jeg i folkeskole? Går jeg på efterskole? Eller går jeg på gymnasie? Gymnasie eller efterskole? Jeg siger efterskole. Nej, det var sidste år. Totalt last year. Gymnasie så. Ja! Okay, jeg skal lige stille dig hen. Hvad er det, jeg bedst kan lide at lave, når vi er sammen? Når vi jo aldrig sammen. Lad nu være. Nå, men så kan jeg bedst lide at lave den derhjemme. Okay. Jeg starter med F. FIFA. Jeg spiller ikke Fodbold. Jeg spiller heller ikke fodbold. Ej, okay. Jo, det er jo. Nej, jeg kan bedst lide at filme YouTube-videoer. Okay. Okay, filme YouTube-video. Okay. Nu skal jeg lige finde et godt spørgsmål. Fuck, jeg bliver sgu lidt presset nu. Ja, men kom nu. Okay, hvor gammel er Marley? Han er 7. Ja, det tror jeg også er rigtigt. Kan du høre sådan en pivlyd? Hvad? Sådan en pivlyd. Sådan. Skal jeg lave en pivlyd, han siger? Skal jeg sige, når han siger wow? Ja. Wow! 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 Okay, så skal jeg stille dig et spørgsmål. Jeg skal lige høre på et 2 sekunder. Ja, 1, 2. Hvad er min yndlingssang? Din yndlingssang? Ja, okay. Den starter med M. Merry Christmas. Nej. Mamma Mia, Tarzan, Mamma Mia. På det syngten. Og Mamma Mia, Tarzan, Mamma Mia. Mamma Mia. Det er Kim Larsen, der har lavet den. Kim Larsen er jo død. Jeg tror, han døde af en sygdom eller sådan noget. Nej, i hvert fald en YouTube-kanal som mig. Så nu skal jeg prøve. Skal vi ikke snart stoppe den her video? Okay, vi stopper herfra. Tusind tak for at I så med på video. Ses i næste video. Kan du sige farvel? Hej!